jeg vinder. Så jeg har fået pakke fra en mega awesome sted, der hedder truststore.dk. Og jeg er så spændt, jeg kan ikke vente med at sige, hvad det er. Så vi åbner lige her, hvis det er okay. Det er faktisk alt det, jeg får i dag. Mm. Det er alle sammen nye varer. Altså ting, der lige kommer ind på shoppen. Så jeg er excited. Okay, så vi har... Shoutout til... Jeg har glemt nogen på. Helena Christina. Ja. Shoutout til Helena Christina, der får nogle tanktops. Og Josh, din egen Rebel t-shirt. Ja. Okay, jeg troede, du ville nokke, du ville bare have trådet. Ja, jeg gav dig også en nokke. Og en til Helene. Skal vi lige se den? Ja. Det er sådan en af skal du prøve den på? Ja, senere. Jeg har lovet hende, at jeg vil prøve den på først. Ja. Og hun har fået sådan en her. Fedt. Og egen Rebel. Trøjen. Og så har vi de sjove ting. Det er alt sammen fra den her nye linje, der hedder Grey Knight Supplements, som er lavet af en coach, der hedder John Meadow, som er en mega sej prep coach og bodybuilder selv. Han er sådan 45 år gammel og har haft en karriere i banksektoren i USA. Og er en meget atypisk fyr, men mega intelligent. Han har startet den her supplement linje. Så det er det vores IAAs, vores aminosyre. Du også. Synes du, at nogen også har det? Ja. Det er det faktisk ikke. Det er vores intro workout, det her. Her er de IAAs. Og det her var med Green Apple. Okay. Det her bliver det nye. Jeg kan kun bruge det her for nu af. Okay. Også her, det var til min, til mig. Og så en pyrogard til jer, der godt kan lide Limitless. Det her, det bliver altså det nye sted for Limitless. Den her skulle være meget vildere. Det skulle være lige på grænsen til, hvad man kan klare, og hvad man i det hele taget må sælge. Så okay. Der. Og så til sidst, fordi jeg snart skal på diæt igen. En fatbønder. Så that's it. Kan vi fortælle lidt om den her? Jeg har lavet en video, der hedder de tre ting, jeg synes, man skal tage. De tre kosttilskud, man skal tage for at blive muskler. To af dem, det er aminosyre, kulhydrater, der får ind under træning, som restituerer hurtigere. Og det er præcis, hvad der er i nu her. Der er noget, der hedder cluster dextrin, som er en kulhydrat, man optager meget, meget hurtigt, som for mange er meget, meget nemt at optage med. Den giver ikke det vilde udsving i blodsukker. Og nogen kan godt få sådan... Personligt bliver jeg sådan oppustet og bøvser lidt af sådan noget maltodextrin og sådan noget. Og jeg har altid altid reageret virkelig godt på de her cluster carbs. Derudover er der en masse ting i. Der er alle essentielle aminosyre, der er glutamin, der er sådan nogle nootropics hedder det, så du har mere fokus, så det løfter faktisk dit humør også. Der er alt muligt, så genialt produkt, hvis du gerne vil bulke, hvis du gerne vil tage på i muskelmasse. Det eneste, det her produkt mangler, det er kreatin, det du køber siden af for 70 kroner fra Full Force-mærket, vi fører. Så det er til, venner. Jeg glæder mig til at komme i gang med det her, til det her Grey Knight. Den her pakke, der er 350 mg koffein i den her, og der er også nogle af de der fokus-stimulanser, så det her giver ikke det vilde pump. Det er mere, som hvis du skal have ind og have virkelig sindssygt styrke-session, hvis du skal squat tungt, hvis du skal helt op og køre, hvis du måske er på diæt og ikke har så meget energi, der er den her helt genial idé. Og så som vi snakker om i min madvideo, lille skub ekstra salt på maden, eller bare køre ned, så har du altså en vild træning, masser på, masser energi. Så. Og gå ind på truststore.dk, skriv en personlig besked til mig, hvis du vil have en rabatkode. Det kan være, at vi lægger den op her. Anders 10 rabat, det vil jeg skrive ind, så får I 10%, kun fordi jeg sender den.